Opgave 1. En forklaring af, hvorledes molvægten af et stof bestemmes. Man finder stofferne i det periodiske system. Tallet, der står, svarer til 1 mol i gram. Så aluminium, som jeg også skal bruge senere i opgaven, har en molvægt på 26,98 gram, hvilket vil sige, at 1 mol aluminium svarer til 26,98 gram. Opgave B. En forklaring af masse, stofmængde og molmasse. Massen, lille m, er hvor meget vi har af selve stoffet i gram. Stofmængden er hvor mange mol vi har af stoffet. Altså hvis vi havde 1 mol aluminium, ville vi have 26,98, som er molmassen, altså gram per mol. Hvis vi så skal finde en af de her, så kan vi bruge den her trekant. For eksempel hvis vi holder musen her over m, som er massen, vil vi kunne se, at det er n, altså stofmængden mol, gange med molmassen, altså hvor mange gram der går på en mol. Så hvis vi holder musen her, så vil det så være 1, hvis vi havde 1 mol. Så 1 gange 26,98, som det er for aluminium i det tilfælde. Altså 1 gange 26,98 vil altså give os en masse på 26,98 gram for 1 mol aluminium. Opgave 3. Aluminium brænder til aluminiumoxid efter følgende reaktion. Afstem reaktionsskemaet. Vi har 1 aluminium og 2 oxygen på den her side, og 2 aluminium og 3 oxygen på den her side. For at gøre det lidt rent matematisk set, starter vi med oxygenen. Vi har 2 og 3 her, og for at det skal passe begge sider, gange vi 2 med 3, og får at der skal være 3 oxygen på venstre side, og 2 sætter vi herover. Der er nu 2 gange 2 aluminium, altså 4 aluminium på den her side, og kun 1 aluminium her. Så for at det skal passe, sætter vi 4 aluminium på den her side, og skemaet er nu afstemt. Opgave 4. Hvor meget aluminiumoxid kan der dannes ud fra 12,4 gram aluminium? Vi starter med at indsætte koefficienterne, som er de tal, der står før molekylerne her i vores reaktion. Og vi får så videre, at vi har 12,4 gram aluminium. Vi skal så finde molmassen, som vi gjorde det i opgave 1 i det periodiske system. Så det bliver så 26,98 for aluminium, og vi skal gøre så det samme for oxygen og aluminiumoxid. Vi skal nu finde stofmængden, hvor vi kan bruge vores regntrækant her, hvor at stofmængden N, det er massen, de 12,4, divideret med 26,98, hvilket giver os en stofmængde af aluminium på 0,4596 mol. Det er så her koefficienterne kommer ind i billedet, hvor vi så regner os frem til, at vi har 3/4 0,4596 mol oxygen, hvilket giver os 0,3447 mol oxygen. Og det samme regner vi så ud med aluminiumoxiden, hvilket giver os 0,2298 mol aluminiumoxid. Vi kan så bruge regntrækken her igen til at finde ud af et endeligt svar for, hvor meget aluminiumoxid der kan dannes for 12,4 gram aluminium, ved at gange de her to tal med hinanden, hvilket giver os 23,43 gram aluminiumoxid. Det er altså hvor mange gram der dannes ud for 12,4 gram aluminium.